I har lige hørt en klezmer-melodi. Og klezmer, det er jødisk festmusik med rødder i det gamle Østeuropa. Det er musik, som især er blevet brugt til de store bryllupsfester. Og det var virkelig store fester. Sådan et godt jødisk bryllup, det skulle gerne vare 7 dage og 7 nætter. Og der skulle helst komme over 1000 gæster. Nu er det sådan, at i jødedommen, der er det faktisk påbudt ved lov, at brudepar ikke må kede sig det eneste øjeblik. Så der skal spilles masser af musik i den her uge. Men selvom klezmeren er festmusik, så siger man alligevel, at klezmermusik er musik, der ler med det ene øje, mens det andet græder. Og når I nu her i aften skal høre jødisk musik, så er det jo, fordi vi vil fortælle jer om det, der skete for de danske jøder under 2. verdenskrig. Så i dag, der hører vi jo meget om flygtninge. Men dengang, der var det jo faktisk danskere, der blev nødt til at flygte til et andet land for at komme i sikkerhed. Og det kunne kun lade sig gøre, fordi der var rigtig mange andre danskere, der turde hjælpe dem. Det blev til en begivenhed, som faktisk blev kendt rundt omkring i verden. Og selvom at det er 75 år siden i år, faktisk lige omkring den her tid, som vi har nu, så huskes det stadigvæk. Det, at det huskes ude i verden, det gik op for mig her for noget tid siden, hvor jeg sad og så en fodboldkamp i fjernsynet. Det var Danmark, der skulle spille imod Israel. Det var landskamp. Og den foregik nede i Tel Aviv. Og så på et tidspunkt, så zoomer kameraet ind på den ene langside. Og der sidder der en hel masse unge israelske fans. De sidder med flag og vifter, og så holder de et kæmpe stort banner op. Og så zoomer kameraet ind på banneret. Og så kan jeg læse, at der står: "To the Danish people, we will never forget how you helped us." Til den danske befolkning, vi vil aldrig nogensinde glemme, hvordan I hjælper os. Adolf Hitler var leder af det tyske nazistparti, og han indledte 2. verdenskrig i 1939. Han besatte det ene land efter det andet, og her indførte han nye love, der skulle udrydde alt det, han ikke brød sig om. Og hvad var det så lige, Hitler ikke brød sig om? Han brød sig ikke om det, der var anderledes. Han brød sig ikke om handicappet, om udviklingshemmet, om psykisk syge. Han brød sig ikke om homoseksuelle. Han brød sig ikke om folk, som havde en anden politisk holdning, end han havde. Han brød sig heller ikke om folk, som havde en anden religion, end han havde. Eller om kunstnere, som lavede kunst, som man ikke umiddelbart kunne forstå. Han hyldede den ariske race. Og det betød, at for ham, der var alle andre racer undermennesker. Det vil sige, at østeuropæerne, slaverne, var undermennesker. Romerne, cigøjnerne, var undermennesker. Og var der nogen, der var undermennesker, så var det jøderne. Hitler gav jøderne skylden
for alt, hvad der gik galt i Tyskland. Han synes, de havde alt for stor magt og alt for stor indflydelse. I årene op til 2. verdenskrig, der bliver de tyske jøder efterhånden frataget alle deres værdier og alle deres rettigheder. De bliver samlet i ghettoer, og fra ghettoerne, der bliver de sendt til arbejdslejre, og de her lejre, de ligger rundt omkring i Tyskland. Mange jøder dør af sult og sygdom. Men Hitler synes, det går for langsomt. Så han får etableret decideret udryddelseslejre. Det er jo de lejre, vi kender som koncentrationslejre. Og de kommer alle til at ligge i Polen. Og nu her i Polen, i koncentrationslejrene, der bliver tusindvis af mennesker stået ihjel hver eneste dag. Og de tilhører hver især en af de kategorier, som Hitler ikke bryder sig om. Der bliver slået 6 millioner jøder ihjel. Efterhånden, ja, så kan man se tog komme kørende fra alle egne af Europa, og de har kurs mod Polen. De er fyldt med fanger. Og i mange af de lande, som de kører igennem, der lader folk som om, de ikke ser, hvad der foregår. Og i nogle lande, der hjælper landets egne indbyggere med til at slå jøderne ihjel, fordi de gerne vil af med dem. Danmark bliver besat af tyskerne den 9. april 1940. Men helt frem til efteråret 1943, der undgår vi den jødeforfølgelse, som der ellers foregår i alle de andre besatte lande. Og det skyldes dels, at vi her i landet indgår en form for samarbejdspolitik med tyskerne. Men også, at den tyske øverstkommanderende herhjemme sender et telegram til Hitler i Berlin om, at det nok ikke er så god en idé at forfølge de danske jøder, for det kan vække stor modstand i den danske befolkning. Og med det, der mener han, at man kan risikere, at der kommer sabotagehandlinger mod de jernbanestrækninger, der skal føre danske landbrugsprodukter ned til Tyskland. Ost, smør og kød, og de har hårdt brug for de her landbrugsprodukter. Så jøderne får lov til at være i fred. Men i sommeren 1943, der er folk herhjemme ved at være godt trætte af besættelsen. De er trætte af varerationeringer, mørklægning, de er trætte af at se tyskere i gaderne. Og så kommer der pludselig et rygte fra Østfronten om, at tyskerne er blevet slået af russerne. Det vækker en forhåbning om, at krigslykken er ved at vende. Det kan være, at tyskerne taber krigen. Så folk bliver lidt mere modige. Nogle kommer på gaden, nogle begynder at demonstrere imod tyskerne, nogle kommer op og slås med tyskerne. Der udbryder en strejke, og den her strejke den breder sig ud over hele landet. For at lukke ned for alt den her uro, så indfører tyskerne den 29. august militær undtagelsestilstand her i landet. Og det er et voldsomt indgreb. Fordi det betyder, pludselig så får vi dødsstraf herhjemme. Dødsstraf for sabotagehandlinger. Det bliver forbudt at strejke. Man må ikke mødes mere end 5 personer ad gangen. Alle danske soldater og alle danske officerer bliver taget til fange. De bliver interneret, og de bliver frataget deres våben. Faktisk så sænker den danske flåde sig selv for ikke at komme på tyskernes hænder. Kongen han bliver en form for husfange på sit eget slot. Regeringen går af, og nu bliver landet ledet af embedsmænd. Den 8. september, der sender den tyske øverstkommanderende herhjemme, som nu hedder Werner Best, han sender et telegram til Hitler i Tyskland om, at nu vil det være et godt tidspunkt at forfølge de danske jøder. For danskerne er så optaget af alle de problemer, som undtagelsestilstanden giver, at de næppe vil lægge mærke til, at jøderne forsvinder. En uges tid efter, der banker de på Werner Bests dør. Det er den danske embedsmand, som hedder Niels Svenningsen. Han kommer med en klage. Han vil klage over, at der har været indbrud i Mosaisk Trossamfund. Der har faktisk været et røveri. 3 bevæbnede nazister kom ind, og de tvang sekretæren til at udlevere lister med navne på alle danske jøder og adresser på alle danske jøder. Og nu frygter embedsmændene, at der er en jøderetje på vej. Men Werner Best, han afviser pure. Nej, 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 det er bare et rutinetjek i forhold til sabotører. Han skal ikke bekymre sig. Så Niels Svenningsen, han går igen. Men nu vender Werner Best sig om til en anden fra det tyske gesandtskab. Og til ham så siger han, selvfølgelig skal de her adresselister og alle de her navne bruges til noget.
Planen er, at natten mellem den 1. og den 2. oktober, der skal der være en lynrazzia imod de danske jøder. Den aften, 1. oktober, der er det nemlig Rosh Hashanah. Og Rosh Hashanah, det er det jødiske nytår. Og der vil være mig bedst, at alle jøderne sidder hjemme hos deres familie for at fejre nytåret. Så han regner med at kunne tilfangetage et sted mellem 7 og 8.000 jøder. De skal så føres ned på 2 store tyske fragtskibe, som kommer til at ligge i Københavns havn. Herfra skal de sejles ned til Warnemünde. Så skal de med kvælvogn ned gennem Tyskland ned til Tjekkoslovakiet og indsættes i den koncentrationslejr, der hedder Theresienstadt. Manden, han betror sig til, han hedder Georg Ferdinand Dukwitsch. Se, Dukwitsch, han er øverstkommanderende for den tyske flåde, men i Danmark. Der er bare lige det ved ham. Ja, han har faktisk boet i Danmark i mange år. Han har et kaffeengrosfirma. Han taler dansk. Han har mange danske venner. Blandt andet hos de socialdemokratiske ledere. Da han hører, hvad Werner Best har planer om, så siger han til ham, hvis du gør det, så vil jeg skamme mig over at være tysker. Og i ugerne efter, der gør han alt, hvad han kan for at forhindre, at det sker. Han gør blandt andet det, at han tager til Berlin for at forhindre, at Hitler får telegram fra Werner Best. Men det er for sent. Han kan ikke gøre noget. Og det indser han den 28. september. Han kan ingenting gøre. Så om eftermiddagen, der siger han til sin kone, at han går lige en times tid. Og det gør han. Han går hen til Rømersgade 22 i København og banker på. Der ved han nemlig, at de socialdemokratiske ledere holder møde. De åbner døren, og han står der på dørtrinnet, og så siger han, katastrofen er over os. Og han fortæller om razziaen. Og han siger, at de hurtigst muligt skal advare alle de danske jøder. Og så forsvinder han. Socialdemokraterne er forfærdelige, fordi der har været rigtig mange rygter i de seneste måneder om jødeforfølgelse i Danmark. Men de er klar over, at når Dukwitsch står der på dørtrinnet og fortæller om det, så er det altså ikke et rygte længere. Så de skynder sig at advare mosaisk trosamfund. Og næste morgen, der er der, kan man sige tilfældigvis på grund af nytår, en morgengudstjeneste i synagogen på en hverdag. Der kommer omkring 100 jøder, og rabbiner Markus Melcher, han aflyser gudstjenesten. Og han fortæller om razziaen, og han siger, at de skal skynde sig hjem, og de skal advare deres familie, og deres naboer, og deres venner, og de skal bede deres kristne venner om at hjælpe til, for ellers når vi det ikke. Budskabet er helt klart. Alle jøder skal forlade deres hjem hurtigst muligt og finde sig et skjulested.
Budskabet om retshandel bliver hurtigt spredt rundt i hele København, hvor omkring 90% af Danmarks jøder bor. Der er også rigtig mange, der stopper med at arbejde for at tage ud og advare deres jødiske venner. Det var nemlig sådan, at man kunne ikke bare ringe, fordi tyskerne aflyttede telefonerne, så man måtte simpelthen møde op hos dem, man kendte, og advare dem. Nogle af de mange, der hjalp med til at advare den formiddag, det var de unge studerende. Henriks far her, han har fortalt os, at han læste til ingeniør inde på Polyteknisk Læreanstalt. Og så der om morgenen, midt under en forelæsning, så kommer rektor ind, og han afbryder forelæsningen, og han spørger, om ikke nok de unge mennesker vil gå med ud og hjælpe med at advare jøderne. Og det vil de. De tager ind til den indre by, og så løber de op og ned ad gaderne, ind på små caféer, eller ind i kiosker, eller ind i butikker. Og hver gang de møder en person, som de sådan synes ser lidt jødisk ud, så advarer de. Der om morgenen, der er der også en ung mand, som kommer ned fra anden sal. Jørgen Knudsen hedder han. Han er ambulancechauffør. Han arbejder på Bispebjerg Hospital, og han skal på arbejde. Han har sin ambulance holdende i en garage, ikke så langt fra, hvor han bor. Men da han kommer ned, så ser han de her unge mennesker, der løber frem og tilbage. Han kender faktisk nogle af dem. Så han spørger dem, hvad de laver, og de fortæller om retssagen. Så beslutter han, at han vil også være med til at advare. Men han kan simpelthen ikke komme i tanke om en eneste jøde, han kender. Men så gør han noget andet. Dengang, der er der ikke mobiltelefoner. Så han går hen til sådan en stor telefonboks, der står der på fortovet, og han går ind, og der snupper han en telefonbog. Så begynder han at bladre i telefonbogen. Det var jo ikke nær så tyk dengang, som den så ville være nu. Men han starter faktisk fra en ende af, og hver gang han kommer til et navn, som han synes lyder jødisk, så tager han en blyant og sætter en lille ring omkring. Og sådan går han igennem hele telefonbogen. Og da han er færdig, så tager han den, og så kører han ambulancen ud, men han tager ikke op på Bispebjerg Hospital. Nej, han bruger den her telefonbog som adresseliste, og så kører han rundt i København og advarer jøder. Men han finder jo hurtigt ud af, når han kommer hen og banker på og fortæller om retssagen, så går folk næsten i panik, fordi de ved jo godt, at deres familie også skal skjule sig. Så de ved simpelthen ikke, hvor de skal tage hen. Så gør Jørgen Knudsen det, at han tager sin ambulance, og så kører han op til Bispebjerg Hospital. Der ved han nemlig, at der er en læge, som i al hemmelighed har hjulpet sårede modstandsfolk. Karl Henry Køster hedder han. Og de to bliver enige om, at hvis ikke jøderne har et sted, hvor de kan skjule sig, jamen så må Jørgen Knudsen tage dem med i ambulancen og køre op til Bispebjerg Hospital, og så bliver de simpelthen indlagt under falsk navn, og så kan de i hvert fald være i sikkerhed midlertidigt der. En af de mange, mange jøder, som bliver advaret den formiddag, det er Mendel Katlin. Katlin, han er 36 år gammel. Han har kone og to små drenge derhjemme. Han bliver faktisk advaret, mens han er på arbejde. Han arbejder på en lædervirksomhed, og det er hans svoger, der ringer til ham. Og svogeren kan jo så ikke sige for meget, så svogeren han siger bare, Mendel, du skal komme hjem nu. Og Mendel Katlin siger, det kan jeg ikke, jeg er på arbejde. Mendel, du skal komme hjem nu. Det gælder liv eller død. Så tror han, at det er hans far, der er blevet dårlig, fordi han er nemlig skrantet her på det sidste. Så han går ind til værkføreren, og han spørger, om han må have lov til at gå et par timer. Jamen, det må han gerne. Han kommer igen 2 år senere. Han tager sig hjem til svoren, og svoren fortæller ham om retssagen, og nu er Mendel klar over, at han skal bare hjem hurtigst muligt og have fat på sin kone og de to små drenge. Så han tager sporvognen hjem. Den plejer han at køre med hen på arbejde tidligt om morgenen, og så plejer han at køre hjem igen sidst på eftermiddagen. Nu er det altså sidst på formiddagen. Så han sidder der i sporvognen, og sporvognsdirektøren går rundt og klipper billetterne, og så kommer han hen til Mendel Katlin. Han spørger så, sig mig, er de blevet dårlige, siden de skal så tidligt hjem i dag? Nej, siger Katlin. Han fortæller sig om retssagen. Og billetøren han siger, det er forfærdeligt. Det er forfærdeligt. Har de et sted, hvor de kan skjule dem? Nej, siger Katlin, jeg aner ikke, hvor jeg skal til hende med min kone og min drenge. Så står billetøren lidt og tænker, så siger han, ved de hvad, så må de komme hjem til os. Så kigger Katlin op og siger, vi kender jo slet ikke engang hinanden. Jeg kender ikke engang deres navn. Carstensen, siger billetøren så og giver hånden. Og 4 timer senere, så er Mendel Katlin og hans lille familie i sikkerhed hjemme hos sporvognsbiletøren. Sådan var der rigtig mange, der hjalp
helt spontant folk, som de knap nok kendte. Der var altså også nogen, som hjalp ud af en helt anden årsag, kan man sige, eller ud fra et politisk grundlag. Det var en mand, som Mogens Staffeldt. Han havde været en modstandsmand fra dag 1, og for ham der var det en politisk handling at advare jøder. Så han tog sin cykel, og han cyklede rundt og advarede 12 jødiske familier i det indre København. Blandt dem var der en ældre mand, som hed Emil Abrahamsen. Men Abrahamsen, han sagde, nej, jeg er alt for gammel til at flygte. Og jeg må ikke bare dit rygte, der har været så mange rygter. Nej, jeg bliver her. Og det gjorde han. Og 2 dage senere, der om natten, så banker det på døren. Og udenfor, ja, så stod de tyske soldater, og de tog ham med ned på det store fragtskib Warteland, som nu lå nede i Københavns Havn. Og hernede begik han selvmord. Fordi det var sådan, at langt de fleste jøder, de havde en giftampul på sig, i tilfælde af, at de skulle blive taget af tyskerne. Men der var jo også jøder andre steder i København. Der var jøder her i Jylland, og der var på Bornholm og på Fyn. På Fyn, der boede der en jødisk dommer nede i Assens, som hed Moritz. Han bliver advaret af en dommerkollega fra København, som ringer til ham og siger, du Moritz, jeg vil foreslå dig, at du og din søster tager på en lille ferie. Og Moritz svarer sig, tak skal du have. Jeg er godt klar over, hvad du prøver på at sige til mig. Men prøv en gang at høre, jeg er jo født i Danmark. Jeg er vokset op her i Danmark. Jeg er dansker. Tyskerne tager da ikke mig. Men det gjorde de. 2 dage senere hen ad morgenstunden, der banker Gestapo på hans dør nede i Assens, og tager ham og søsteren med, og de kommer til Theresienstadt, hvor Moritz dør 3 uger senere.